Also fand's. Ich würde gerade davon kommen, in den Besuch. Also, ich weiß, für einen Kommentar. Frau Innovosier. Was Discord? Aber ich wüsste ja, wir haben Discord verstanden, praktisch, ne? Ich bin Skrivelsen. Digga, den weiß. Am Jekbelau. Noch mehr. My Life. My Life Server ran. Oder der? Da kann ich ja sehen. Jo, oh nein. Jo, ich würde gerne fortsetzen, das Experiment. Oder Experiment, ein Experiment. Men, for det første, det bliver for kedeligt, fordi der er ikke nok mennesker. Jeg er lige skal være ærlig. Det er sgu lidt stenere, når det kun er to mennesker. Og den her server, som I kan se lige nu, der er den lukket ned. Hvis jeg trykker på den der, så starter den sig selv op. Og det er bare sådan lidt, der er ikke, for det første, prøv at se, okay, skal jeg lige overdrive lidt. Vi har indre rum. Og Tipun, den sådan, det er ikke noget. Men de her 512 megabyte RAM, som vi har på den her server, det er simpelthen ikke nok til bare to mennesker. Fordi når vi så sidder inde på serveren i en halv time eller sådan noget lignende, så er rammene overbelastet, serveren lagger, og så crasher lortet. Og den er gratis, og så ved jeg godt, så kan I sige, jamen du kan ikke blokke hvor brok der, og bla bla bla, og du har den faktisk en hel måned, og sådan noget. Men jeg håber, det er det virkelig. Det gør det. Fedt. Og så sådan, jeg skulle lige prøve noget. Bare for sjov. Det skal vi ikke tage os af, vel? Og det er sådan lidt, altså, jo, vi har fået Diamond Access og sådan lidt, altså starter ting. Vi har fået nogle senge, og hvis vi går herned, så har vi også to villagers. Wow. Og der døde jeg lige. Fedt. Faktor, mand. Jeg prøver lige at, jeg tror lige at fælde, fordi så lægger spillet ikke for jer, i hvert fald. Det var Ribex 20 XP. Og det er sådan lidt. Og hvis I kigger op på de der statistikker, som jeg faktisk har slået til nu, I kan bare se, hvor elendigt. Altså, prøv at se, hvor meget CPU og RAM og det ene og det andet, jeg bruger bare på at være en person inde. Og det er sådan lidt, det er ikke nok, folkens. Og det var mere sådan, jeg ville gerne have sådan en server, hvor, altså hvis det var muligt, så ville jeg gerne have sådan en server, hvor at hvis nu man sagde for eksempel, du der, der ser den her video, som giver verdens bedste spørgsmål, at vi så kunne give dig lidt credit, og så sige, du virker som fucking nice dude, du kommer ind på serveren. Altså sådan, total credit, altså sådan, ikke sådan noget, som der sker for alle, men mere sådan noget, altså, hvor man virkelig tænker, ham der, han kunne ikke finde på at grief mig, og hvis jeg har brug for en stack cobblestone, så skulle jeg nok få kastet 10 stacks i hovedet, eller et eller andet, hvor det sådan lidt, det kan jeg ikke på den her. Jo, det er et nice projekt, og nu, jeg skal lige snakke med Speedy selvfølgelig, om hun vil køre serien videre, og jeg så vil bare kommentere over hendes videoer sammen med hende, eller hvad vi gør. Fordi, helt ærligt, jeg har egentlig ikke lyst sådan rigtigt til at fortsætte den her serie. Så folkens, hvis I virkelig, virkelig brænder inden for, at den her serie, den skal fortsætte, så skriv det. Fordi så skal jeg nok få fortsat den her serie. Ellers så dør den her serie lige så langsomt. Det er virkelig. Altså, vi kan også sige, at nu det er den 25. og vi har, jeg tror det var de første 2 dage, der spillede vi herinde som sindssyge, og egentlig uden optagelse, fordi at så vi skulle lige have nogle starterhus og lidt af hvert i gang, og nogle diamond tools sådan lidt. Og vi har ikke engang fået lavet bogreolen nu, og det var sådan lige meningen, at det var det næste, vi skulle få gjort og sådan noget. Vi har bare ikke noget en skid, folkens. Som sådan i den her mission, og det er sådan, jo, det kunne være sjovt, altså, hvis Speedy fortsætter den her serie,
Så skal jeg nok prøve at være så meget med som overhovedet muligt. Måske lave en enkelt eller to videoer herindefra. I hvert fald når vi lige nakker Ender Dragon og får måske et par vinger. Og så er der egentlig ikke så meget mere i den her serie. Så folkens, hvis I har en eller anden løsning til hvad jeg måske kunne gøre, eller der er nogen der kender nogen som kender nogen som måske kunne hjælpe os med en server eller et eller andet, så skriv det, fordi ellers, så lige nu, der dør den her serie lidt. Og det vil sige, altså, man kan også se på det, jeg har farming simulator, jeg skal til at starte farming simulator op. Det har jeg 17, det har jeg rigtig meget lyst til. Jeg håber så meget inderligt for dem, at vi ser Forza Horizon 3, for jeg synes det er sådan inderligt fedt spil, og jeg har lyst til at gennemtæve det spil på en halv time. Folkens, og I skal være med, hvis I har lyst. Det skal egentlig også. Jeg skal lave episode 3 snart, så bare vent. Der er videoer nok til alle. Så ja. Jeg ved godt, det ikke blev dagens længste video, men jeg tænker også lige, at nogle gange, så kan vi godt leve med, at der er lidt kortere videoer, end der er andre gange. Ja. Ses. Eller, vent lige. Nu ses vi.